Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 21. december i dag. Maja satte sig op med et sæt og stirrede på den rødklædte dreng ved siden af hende. Han fik ikke et øjebliks ro, før hun slog ham med en knytnæve. Det er en skiderik, skreg hun, og knytnævene slog hårdere for hvert slag. Du vidste! Du vidste! Du var med i det! Tårerne løb ned i hendes kinder, og hun satte sig snyftende op. Algeren så forsigtigt på hende, og optændt af raseri, gav hun ham det hårdeste spark, hun kunne. Regin lagde en hånd på hendes skulder, men hun slog den væk. Og dig? Vidste du også alt om det? Spurgte hun ham dierne, uden at se på ham. Han svarede ikke, trådte bare bagud for at undvige hendes næver. Algeren havde fået den samme gode idé, og var ude af hendes rækkevidde. Frustreret sparkede hun hårdt til sneen, som der rejste sig op og så på hende med en sort snude og ravgule øjne. Med et højlydt hulk slog hun armen om Lopis og græd ind i dens pels. Uden at tænke over, hvad hun gjorde, svingede hun et ben over dens ryg og begravede hovedet i dens lange pels. Lopis, få mig væk, mumlede hun grådkvælt, og Lopis bjeffede højt, før den løb afsted. Maja havde lukket øjnene og indsede ikke andet end den smertefulde fornemmelse af forræderi. Lopis tempo blev langsommere, og til sidst stoppede den op. Endelig opdagede Maja, at hun sad på dens ryg. Hun gned øjnene og gled ned fra dens ryg. De var stadig i grotten, men så langt væk, at Maja næsten ikke kunne se de to drenge. Undskyld, jeg red på dig, viskede hun til hunden. Du havde ikke givet mig lov, så jeg vidste, men jeg havde virkelig brug for at komme væk. Er det okay? Hunden nikkede, og Maja smilede. Hun lagde sig op ad den og trak sin knæ op til sig. Kendte du til det? Til. Hun kunne ikke fuldføre sætningen. Maja sank en klump, og tårerne strømmede på ny. Hun huskede den bidende frygt, da hun hang fast til Reitins far, da de blå slange af elektricitet zigzaggede over hans arm, da snestormen brød løs, og hun blev slynget flere kilometer tilbage. Det, Algeren havde sagt, var løgn. Hun havde ikke kravlet på klipper. Maja bandede over ham. Den dreng havde været en del af det, hele tiden. Men hvad med Reitin? Det havde jo været hans far, der havde fået Maja til det. Ifølge mindet havde han åbenbart sagt, at det var sådan, hun fik dem i hi. Men hvis det ikke var sådan, hvordan var det så? Hun blinkede overrasket, da hun fik en idé, og en ny tåre løb ned i hendes kind. Reitin havde snakket om noget. Hvad havde det nu været? Støv! Støv, det var det, han havde kaldt det. Men hvor skulle hun få fat i det støv? At vide, at hun var vinterhjælperen, lagde et enormt pres på hende, og hun kneb øjnene sammen. Lopis, hvad skal jeg gøre? Viskede hun, og en tåre løb ned i hendes kind. Åndsfraværende ærede hun Lopis over ryggen. Han slikkede tårerne i hendes kind, og rystede med hovedet, så noget ringlede. Maja så forundret på der, hvor lyden kom fra. Det var jo den halskæde, han havde båret, da han havde vist dem grotten. Havde han fundet den der? Lopis, hvad er det? Spurgte hun og rakte ud efter snefnukket. Det mindede lidt om hendes mors. Lopis skyede glad og strakte hals mod hende. I det hun rørte snefnukket, rørte noget på hende indeni. Det buede og bugtede sig, og Lopis bjeffede, men det lød så fjernt, og hvor var han egentlig? Maja prøvede at finde ham, men han gik i et med den vivlende sne. Vivlende sne? Forvirret tog Maja sted i øjesyn. Der var grantræer, ligesom inde i hendes mors snefnuk. Men i lysningen var der en lille bakke med en dør i. Sneen dalede blidt og lod alt blive hvidt. Maja gik mod døren og bankede på. Hun havde en anelse om, hvem hun ville møde. Næppe havde hun slået to gange på døren, før den blev slået op. Et person stod i dørkarmen. De to piger stirrede på hinanden. En til hvidt hår, blå øjne, blå bluser og en nederdel med tre forskellige farver. Dobbeltgængeren i dørkarmen rettede ryggen op og smilede til Maja. Nå, det er derfor, du er her, sagde hun, som om det var svaret på hele spørgsmålet. Maja så forvirret på hende. Pigen slog en hånd frem med et skævt smil, og med lidt tøven tog Maja den. Lidt efter sad de inde i bakkehøjen og fik varm te. Maja skævede til pigen, der præsenterede sig som Leiska og var ens med Maja. Leiska var Majas rigtige navn, og Maja prøvede at forholde sig til at møde sig selv. Så begyndte Maja. Hvordan kan det være, at jeg kan tale med mig selv? Leiska sad over for hende, med benene slået på bordet og en varm kop te i den ene hånd. Jo, ser du. Da du blev vinterhjælper, skulle jo du forvandle en del af dig selv ned i den her. Og det er så mig, sagde hun stolt og pegede på sig selv. Jeg kan ændre den her verden med et enkelt knips. Da hun sagde det, knipsede hun, og en hue dukkede op på bordet, som hun tog på. Jeg bliver hele tiden opdateret med dine minder, og derfor ved jeg, hvilken turbulens du har været igennem. Den nu hueklædte pige så medfølende på mig. Jeg ved også, at du aldrig har undret over, hvor Lopis kommer fra. Virkelig? Han er en enorm del af dit liv, sagde hun og nikkede for sig selv. Hvordan blev han en del af mit liv, spurgte Maja. Og Leiske satte sig op med et smil.
Pludselig var tekoppen uden af hendes hånd, og ingen steder at se. Hun rakte en hånd frem mod den frygtsomme Maja. Lad mig vise det, sagde hun, og Maja tog hendes hånd. Hytten omkring dem forsvandt, og efterlod dem i et stjerneklædt mørke. De to piger lyste op om dem, og Leiska trak Maja efter sig. Billeder flød omkring i store firkanter. Maja så sig selv møde Reitins far, første gang hun mødte Allian, og mange flere, nogle hun kendte, og nogle hun ikke genkendte. Men der var helt klart mindst, hun ikke huskede. Pludselig standsede Leiska op og pegede på en af de flyvende firkanter. Maja så derhen, og en vind blæste til hendes neddel mod firkanten. Før hun vidste af det, var hun suget ind i det. Det var så 21. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.